Ja, Damis, du får lige en, inden der vi begynder, får du lige en invite til Enis-klanen. Bare lige sådan, så vi har samme hold. Åh. Oh. Det skal lige siges, sidst Enis-klanen spillede mod TK2, ikke? Det skal der ikke snakke om. Der var det et easy win til Enis-klanen. Ikke et easy win. Det var et easy win. Det blev 2-1. Skal vi så tage Enis mod TK2? Det kan godt være, det bliver sådan på et tidspunkt. Det ved man. Vi skal lige også lige i gang. Vi skal lige i gang, mate. Du har så spillet det de sidste 4 dage. Nu skal vi lige... Ej, jeg har faktisk ikke spillet det i går. Hvordan inviter jeg folk til en klan? Det er godt, at du skal sende en invite for, eller en request for at være med, Damis. Ja, det skal du nok. Og der er faktisk mange, der har requestet at komme med i den, så ikke? Der er vold mange, der gerne vil være med i det hold her. Der er også vold mange, der vil være med i vores. Ja, men nok ikke lige så mange, tror jeg faktisk. Det er... Nej, der er et par hundrede her. Det forstår det er, jeg ikke. Flere tusind, jeg kan næsten ikke scrolle så langt. Det kan man heller ikke her. Ja, altså, heller ikke med at finde min trekant, så ikke? Ej, hvor jeg heldig, at jeg lige fandt din. Blandt de mange millioner invites. Kan du tage den kasse ud af munden, hvis I skal sidde og spille det her? Ja, jeg har taget den ud af munden. Hej og velkommen til den her video, hvor det måske bliver Enis-klanen mod TK2. Det gjorde det ikke. Nej. Endnu. Vi varmer stadig op til den store match. Jeg har fået en vikinghjelm, jeg ikke aner, hvad jeg gør. Ellers resten er ret dårlig. Det er en shadow. Den er faktisk sikkert. Den giver vist 40 eller 60 i skade, så det er okay. Ja, der har I nok tabt. Okay. Er I bange derovre? Jeg er faktisk lidt bange. Jeg er meget bange. Det er også derfor, jeg prøver at dræbe Katrine, så den prøver. What? Hvad er det lige værd? Godt ja, bitch, Kova. Det var lidt godt. Kan vi enige om, vi begge så går efter Kova, så I lige skader ham ned så meget som muligt, ikke? Jeg ved ikke, om jeg rammer ham, faktisk. Damn, vi går efter Katrine, så. Det der, det er... Ej, lad være. Jeg er ikke god. Det er ikke det der. What? Det kan godt være, det er min skyld, at du rammer. Det er helt okay, det går. Der er DSB, der ikke lige kommer til tiden der, på grund af en vikinghjelm. Det er simpelthen uheldigt. Den er perfekt. Det er altså også bare nogle guftvåben, jeg har fået. Okay, min teammate er simpelthen ude efter anden runde. Du tager double damage. Okay, jeg tager double damage. Ja. Okay, jeg er ude nu. Det var hyggeligt at lære jer kende. Kom igen, Kora. Vi kunne alligevel ikke lide dig. Kom igen. Ja, ah, okay, jeg er ikke ude. Jeg er temmelig meget ude. Den er grum. Den er rigtig grum. Absolut ødelagt. Jeg tror ikke, den rammer godt. Jeg ved det ikke. Så den ikke rammer mig. Jo, det gør den. Jo, det gør den. Heels! Ah, okay, 140 er ikke slemt. Så er det jo ingenting, når du skrevet 145 i første runde. Nej. Hvor meget liv har du? Du har 100... Okay, de kan godt dræbe dig nu. Fuck. Ej, det er altså trist. Jeg er virkelig god på, det er færre. Det er fint. Jeg tror skud for holdet. Okay, 60. Det er fint. Okay, du tager liv. Må jeg gerne bruge jetpack? Nej. Ja. Lad jo. Mig ikke bruge at... Jo. Bare lige, sådan. What the fuck? Jeg er næsten død, okay. Ja, ja det så kan må man godt være, du er næsten død. Men det retfærdiggør det ikke, at man snyger. Selvfølgelig gør det det. Jo, ja. Men så hils farvel til... Det kan godt være, Kova, han bevæger sig nu. Du skal ikke sigte direkte på ham. Det sagde jeg, senere op. Den kunne have skadet mand. Hvorfor tog du ikke livet? Det kunne jeg have gjort. Det gjorde jeg ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Så havde jeg nok ikke ramt noget. Og jeg det er smart beslutning. Det var ikke meningen, jeg ville ramme Saki. Ej, men rammer også spektrum af den der, altså. Den er faktisk 91, så den er godkendt. Okay, kan jeg... Du tager double damage, så bakker jeg helt tilbage og tager livet. Det gør jeg på virkelig få, men jeg ved. Jeg tager lige, så jeg gør sådan her, så rammer jeg alligevel. Altså, jeg skader ikke særlig meget. Jeg dræber Katrine i næste runde, så du behøver ikke at gå efter hende. Okay, den her, jeg dræber... Du skader ikke så meget, du smadrer, Kova. Dræber Katrine i næste runde. Okay, det er nok svært at gøre, når man er død, ikke? Eller okay, jeg blev ikke skadet 316, vel? Okay, det var faktisk rimelig nice, det der er om, jeg begge to. Jeg har ikke lige regnet med, at Katrine ville bæste på den måde. Ja, det er bæst. Jeg kommer ikke til at skade særlig meget. Smadrer bare hele serveren. Du bliver nødt til at dræbe Katrine i næste runde. Ja. Hvor meget? Kan du godt vinde over Saki, fordi Saki han er jævn. God. Nej, lad det være. I vinder 17 liv. Boom. 7 damage. Hvor meget er Earthquake skader? Det er 20, ikke? Ja, altså den skal du ikke bruge. Eller, nej, den skader 10. Sikker? Ja, temmelig. Brug et andet våben, lad mig bare sige det sådan. Nej, brug Earthquake, please. Jeg vil anbefale at bruge et andet våben. Sådan! Altså, jeg havde gode våben, så hvis du kan komme dig hen af, så... Jeg har også okay våben. Men hvis du har taget track, så kan du stadig ikke komme op af den her bakke, så... Eller ned af den bakke. Men du kan bruge jetpack, det er åbenbart okay. Rammer jeg mig selv jeg her? Synes, nej, jeg har ikke så mange jetpacks.
Nej, det gør du ikke. Så rammer jeg mig selv her, Katrine? Nej, du gør ikke. Okay. Nej, det gør du ikke. Men du bruger våbnet forkert. 36 damage, er det forkert? Lidt. Nå. Eller nej, 36 damage er selvfølgelig ikke forkert. Nej, det er nemlig okay. Ikke. Men det kunne have været bedre, ikke? Jeg skal også sige, altså Damien og vi er på samme hold, faktisk. Samme clan, så det er lidt lige meget, hvem der vinder. Åh, oh, den var god. 20 damage. Jeg ved ikke, hvordan jeg når de våben derfra, men det gør jeg. What? Hvordan? Så kan du også bare prøve at køre ned og så prøve at se, om du kan nå mine. Ja, du kan jo prøve, ja, hvis der er du i live. Hvad? Okay, hvad? Wow, du regner med, at du dræber Damushka med 143 liv. Altså, popcorn, den er god, men ikke derfra. Jo, det er ikke så meget. Hvis jeg bare tyrer de der fugle direkte max power ind i dem, er det så godt? Nej, nej, de dropper. De dropper bomber, så de skal over mig, og så dropper bomben. Ikke de der. Nå, okay, det var ikke de fugle, jeg tænkte på. Men prøv at køre ned og se, om du kan nå min våben. Nej, okay. Du bliver bare skamet på det groveste. Du så er altså tak for lige at skyde mig ned ad bakken, så jeg lige kan få våben. Jeg har to af dem. Jeg har ikke skrællet våben. Ja, det er ikke så fedt, når man er på hold med en i level 30, men det er okay. Altså, når man møder Katrine, der bare... Det var dig, der døde, før du fik nakket nogen. Hvad? Hvad gjorde den der? Det var en ghostbomb. 30 damage. Det var, ja, var lidt voldsom, den der. Det stopper vinden, har du ramt dig selv. Ja, nej, jo, måske. Hey. Okay, så popcorn. Hvis der er endnu at vinde det mission, du får popcorn snart... Popcorn skal du ikke bruge. Den skal jeg ikke bruge. Jeg får ikke gode våben. Nej, jeg ved godt. Du har det ville være bedre, hvis vinden gik den anden vej, så kunne du ramme bagved ham. Okay. Så teaser jeg bare med stedet her. Ja, okay. Det var hyggeligt at lære dig. Så damage! Hvorfor er du teaser på mig sådan der? Sådan gør jeg. Du har 8 HP. Ja. Så der er kun én ting, jeg kan gøre. Du skal kun skade 282 i en runde. Ja, så jeg bolcher dig lige lidt op her. Åh nej. Nice, jeg ikke, jeg den er sikker. Du har vundet. Nu kan du popcorn og få dem til at lande. Ja, popcorn mig, så jeg er sulten. Vil du gerne dø sådan? Eller kan du bare dræbe mig? Ja. Altså. Jeg kan også give dig sådan lidt mere gangster død, så dør du en Uzi. Nej. Ja, Uzi er eller Uzi. Popcorn. Popcorn er god. Det var ikke sådan, jeg havde regnet med den. Jeg troede bare, man skød kæmpestore popcorn efter ham. Nej. Jamen, nu skal du kun skade 242 en runde. Kan du tage min våben, hvis det er? Ja, jeg har også sådan en her. Oh, 71 skade. Ja, tre. Det er lige meget, du er død nu. Nej, så er jeg lige med 3 runder i 3. Jeg overvejer, skal jeg prøve at lave trickshot? Gør det. Ikke gør det. Altså, lad mig sige det sådan. Selv hvis han ikke dræber ham nu, så dør han ikke i næste runde. Hvis jeg... Jeg tror, jeg skal tættere på her. Hvis han så dør i næste runde, så griner jeg lidt. Okay, jeg ved ikke, om den flyver langt nok op. Det var meningen, at jeg skulle gå overhovedet på til at ramme Dami. Åh, det er godt det der. Det er virkelig godt. Jeg er ret ked af det. Jeg ikke har sådan en... Noget, jeg ved, der rammer. Jeg har meget gerne sigt efter ham. Ja, vi har ikke noget, der rammer 100%. Det er rigtig uheldigt, det her. Hvad har du? Det er virkelig godt. Ja, altså jeg har da sådan en, der den altså, skal der nok ramme. Du kan bare dræbe med en Uzi. Nej, 8 damage. Stensikkert. Sådan. God kamp, Dani. Jeg synes virkelig, du kæmpe bragt. Ej, det var virkelig sjovt. Det var godt. Der fik jeg lige skadet lidt. Jeg er glad for, at jeg ikke snappede mig selv mere end 40 damage. Ja, det havde været uheldigt, hvis du havde dræbt dig selv. Men det havde været virkelig sjovt. Ej, okay. Samme hold igen. Rematch. Og jeg har rigtig god våben, så det er perfekt. Ja, og det har jeg virkelig ikke. Det har jeg. Jamen, det var da godt. Jeg har en sniper denne gang. Den sniper ikke mig selv. Kan du love det? Nej. Ej, okay. Jeg har alt for god våben. I forstår det ikke. Har du en atombombe? Måske et par stykker. Okay, jeg sniper altså lige first round uden at skudt nogen steder hen, så jeg ved ikke, om jeg rammer. Og det gør jeg nok ikke. Det er risky, så ikke? Ja, men det er også lidt blæret, hvis jeg rammer. Det var faktisk tæt på. Arh, den var ikke så god. Den kunne du have ramt dig spektrum med, hvis du havde lidt bedre. Men du er bare dårlig, bro. Ja, bro. Så skal du lige se en ordentlig sniper her. Så bring it, så kom. Lige mellem jer. Jeg har callet den nu. Ups. Hvis der var stået en der til gengæld, ikke? Hvorfor sigter du imellem? Du kunne vildeligt bare skudt direkte hen på Katrine. Kom, det var kalkuleret. Jeg gør dem bange. Jeg sagde, hvor jeg ville skyde, og jeg skød der. Jamen, det er ikke, jeg gør...
Mange. Ej, det var ikke god. Jeg gav 32, ja, det var ikke. Ja. Det var ikke optimalt. Jamen, det er det jo heller ikke. Au. Ja, men jo ikke selv. Jamen, tissemyrebræk, altså det er virkelig ikke godt det her. Nej, men vi har til gengæld, vi kan ikke ramme jer der jo. Nej, men vi har jo virkelig dårlige våben, så det er jo lige meget, om I kan ramme eller ej. Vi er... Jeg laver lige et earthquake. Nej, okay, det var sikre 10 skade, altså fuck, jeg dør nu. Nej, det er bare lige okay, for vinden er god. Hallo. Okay, vinden var ikke god. 16. Oh shit, oh, what? Oh. Hvordan var det sikkert for mig? Nej. Altså, Katrine. Okay. Hvorfor? Ej, jeg er ked af det, jeg er ked af det. Hej, okay, jeg er ked af det, jeg er Mathias. Det var ikke så god. Ej. For råd. For råd. Spaghet. Boom, 90. Ej, der var en skrald, den der. Det var simpelthen lort, ja. Men det var noget af et hul, jeg fik lavet. Lige foran sig. Okay, jeg har tyret City Balls efter Kora. Og forhåbentlig bouncer de tilbage på damage. De er virkelig dårlige. Ah, jo, de det er faktisk nok det bedste våben, jeg har lige nu. Åh, der er frøer. Ja, okay, det var faktisk jævnt okay. Det tror jeg, frøerne var. Det var... Ah! 28. Det er ikke det, er ikke, ja, det, er ikke det damage, det er jeg går efter. Jeg godt kan tillade mig at miste, altså. Jeg tror igen, jeg er button fragger, altså. 15 skade. Kan der ikke bare komme noget double damage på et eller andet tidspunkt? Det var til os, tak. Nej. Vi kan ikke bruge det der fis med, at vi dør. Altså, det kan vi ikke. Det der, det er ikke helt skidt! Det er sjovt, fordi våbnet hedder skidt. Det ved jeg, lærte du. Undskyld, oh. Ej, okay, 3 damage. Okay, Kova. Okay. 3 damage, altså er det seriøst? Du bruger 3 damage og gør sådan, så jeg ikke skader noget. Ja, det var sgu da ikke med vilje. Jeg tror, vi skal da være med at skyde efter Kova. Det er lidt som om, at han hjælper os. Lidt smule, ja. Fond og griner. Au. Åh, den er godt, mand! Åh, oh, den er også. Den kunne du ikke ramme meget bedre, den her, Damis. Okay. Og så får jeg back up. Rare, tager du det liv, det er der, så skyder jeg der sådan ud. Du tager det. Jeg tager livet. Okay. Er der selv? Ah. Gør det, du tør ikke. Det kan man dø af, det er meget farligt. Ja, det er faktisk meget farligt, det kan man dø af, ja, det kan man da. Lad være med at ringe hovedet. Yes! Oh, oh my god! Åh oh, nej! Kalkuleret. Kalkun der. Møj. Kalkuleret. 10 damage. Jo tak. Jeg står ikke, hvorfor jeg ikke får en trickshot for det der. Så vil damage stadig godt være god. Øj, den guf! Okay, det var ikke fordi den var guf, vel, altså fordi... Den skader ikke en skid, vel, men... Det var 25 god, og... 42. Der, sådan der, den, det er min. Bortset fra, ja. Det nytter ikke en skid her. Det er lige meget. Så du tager den ikke? Jo. Jeg tager den. Okay, kan du blive enig med det? Det er lidt spændende. Det er ligegyldigt, fordi jeg skader jo alligevel. Okay. Det sagde du også før, og så gav du 300 damage. Jamen, hun nu gav jeg mig lige. Åh, oh. Oh, okay. Ja, den skader okay. 100, så det var lidt lige meget. Okay. 94, faktisk. Jamen, jeg havde kun 94, jo. Ja, nå. Øj, den er guf! Ja, okay, den var ikke guf. Jeg prøver at hype det lidt op. Jeg løber lige hen og stabber damage. Åh, jeg får liv. Så kan du holde dig væk? Yes. Jeg kan ikke komme til dig på. Stop, hold op, det er damage, jeg har ikke hørt det. Du kan bare ramme mig, det går nok, hvis det er det, vi er ude i. Jeg er bare utilfreds. Jeg rammer mig selv også, så det er okay. Det går ikke. Nej, du gør, man kan ikke ramme sig selv med en ring. Oh, nå, okay. Det er så lært noget nyt i dag. Please don't feel low. Beehive! Oh, Beehive! Oh, okay, my. Kan du ramme Katrine derfra? Nej. Jeg værre. Hvis du kører tilbage, har du track? Jeg ikke tændt til at komme hele vejen dernede, okay. Nej. Ja, og vi får nyt våben næste runde, gør vi ikke det? Okay. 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 Det er værd, det er værd. Slap, A-knife. Det var ikke dumt.
Og der er double damage. Vi har sådan en niveau. Sagt, jeg synes du skal køre tilbage, og så skal du bruge din dagger derfra. Jeg har ingen dagger. Nej, det er ikke smart. Jeg har ikke sådan en. Jeg prøver bare lige en intimidere damage. Skal jeg tage double damage, eller tager du den? Det gør du, for jeg tror du skader mig lidt lige meget, hvad det er, jeg bruger. Jeg tror ikke, det er fint, at du kører tæt på og risikerer at blive ramt. Jeg er ikke bange. Nej, du er sagt. Hey. Jeg tror, jeg skal... Okay, jeg har lidt... Der spiker det, altså. Du crittede ham, skadede også mig i 60, men det er fint. 180 tænker jeg er fint, ja. Så har jeg daggeren. Okay. Så bring it, du har den ikke. Nej. Oh. Halloween. Ja, du har også købt den der. Ja. Nej, du er ikke død. Er du tæt på at dø? Åh, der er double damage deroppe. Det kunne være trickshot. Kan du rykke lidt tilbage? Sange, du tager ikke trickshot. Nej, okay. Han kan lige lytte til dig. Skader den der Traveler? Skader den på medspilleren? Bare prøv. Nej, tror jeg ikke. Jeg har meget, meget liv. Jeg er en tank. Bogstavelig tank. Bogstavelig tank. Jeg er hjælp. Oh my, du havde den en faktisk. Jamen, jeg fik lige en der. Jeg anede ikke, den skadede på medspilleren. Men det gør den ikke, hvis det er på lang afstand, så. Jamen, jeg tror kun den skader, hvis man står lige ved siden af, faktisk. Jamen, det var også det. Oh, come on. Hey, jeg giver Damis. Bare lige, jeg giver ham den bedste død, han kunne tænke sig. Du må gerne dræbe ham. Popcorn igen. Nej, det er bedre end det. Okay. Hvis man er dig, jeg hedder det. Du må ikke skyde efter mig. Okay, jeg lader være. Du skal ikke bruge Earthquake. Du bruger Rainbow, ikke? Nej. Det er katte. Det er sådan nogle dumme katte. Oh, okay, jeg blev flækket. Og så får man bare lige 35.000 millioner armor, altså. Jeg fik da en jetpack. Ja, for fanden. Så har du en til at bruge en runde, altså. Lad os nu lige få nogle færre hold her. Færre hold. Ikke at Damission og mit samarbejde ikke er færre, men... Men det er lidt unfair. Altså jeg siger bare, det bliver vold unfair hold, når det er mig og Damis på samme hold. Nej, det kan ikke blive mere fair end det, men... Det skal bare være TK2 mod Enis. Ja, okay, så bliver altså, det bare... Ligesom om den her randomizer, det her spil, det fungerer ikke. Jo, jeg er på hold men med... Men jeg klæder ikke. Jeg er på hold med... Du er på hold med mig nu. Nå! No. Det er meget godt, at du kan sigte efter mig i hvert fald. Det skulle jeg lige... Okay, det er heldigt. Ja, en lille smule. Det er ærgerligt. Okay, vi går efter Katrine, ikke? Okay, men det kan vi godt. Nej! Jeg bruger Area Strike. Okay, men så bruger jeg også Area Strike. Get striked. Okay, det var jo den der... Get stroken. Så skader du... Hvad? For, kan du forklare, hvorfor jeg giver 12, og du giver 105? Hvad er det sjovt? Vi bruger samme våben. Ej, mit var bedste opgradering. Men det er godt, at levels ikke betyder noget i det her spil. Det gør det. Det gør det ikke, Sang. Nej, det, og det gør det, det, gør det altså ikke. Og det gør det ikke. I hvilket spil betyder levels ingenting? Altså, fordi jeg tænker sådan lidt, man skal da have en fordel, at man har nørdet noget. Ja. Så skærer du ikke dig selv med den der? Nej. Den er venlig nu. Nok. Jeg har ikke rigtig nogen gode ting her. Må jeg bruge jetpack? Nej, hvis du flyver om bag ved mig og tager et oplevelse, så må du ikke. Det er renen. Yes. Hvorfor er damage går ind i mig? Så er der ekstra skade. Ekstra skade på dig selv, eller? Ja, det er en atombombe, når hun bakker sådan en baglæns der. Hvorfor gør du det der damage? Den er dum. Stor om dobbeltlæns på vej tilbage, det går ud. Den havde jo ikke ramt alligevel, så. Den der ildting? Mhm. Nå. We try. Nej, det kunne have været nice. Hov. Åh, fuck, det var godt. Var det dig, der crittede, eller var det mig? Jeg giver voldsomt meget damage. Jeg skadede 86. 135. Oh my god. Men min Travelers, den havde jeg altså ikke meget håb for, så det var fint. Jeg får også lige en nice shot. Nej, tyk det spil. Var for langt. Men altså, det var i hvert fald ikke din 12 at fadage om igen. Det er min du skader dig selv mere, det du skader mig nærmest. Nej, hvad det er? Nej, jeg skader os lige meget. Kommer. Ja, men det er da dumt, at skader os lige meget, når du vil prøve at dræbe mig. Boom. Og den var fandme guf. 86. Holy macaroni, Saki bærholdet. En carry. Men tæt på. Jeg har virkelig de værste ting. Velkommen til alting. Okay, så bliver jeg til gengæld bare strintet. Okay, jeg har Katrine. Hun er død. Yes. Stensikkert. Duk. Ew. Nice. Jeg tror, min astroider havde været bedre, men nej, akker ved. Så er det trickshot time.
Er det det? Selvfølgelig er det det, Mace. Okay. Jeg fik en driller. Nice. Lad være med at stille dig ind i mig. Bårlig. Åh, og der er dobbelt lavet. Okay. Oh, der er mulighed for mange tricks her til. Okay, jeg prøver den her. Jeg prøver også ind i bagvæggen. Den vil jeg gerne lige ramme. Nej, jeg kommer til at klikke ud af spillet. Det er dumt. Jeg vil klikke rigtig langt hen på den anden skærm. Og når jeg er inde igen. Okay, den rammer overhovedet ikke. Trickshot! Trickshot! Oh my god, Tanky. Oh piss, det kunne være så episk! Men, ja, nej. Jamen, du fatter det slet ikke. Det var inde i bagvæggen op på bjerget, ned på det andet bjerg. Ja, jeg så det godt jo. Jeg var der. Er du sikker? Jeg er temmelig sikker. Du blinkede ikke? Eller missede det eller noget? Jo, det gør jeg nok. Ej, det var godt. Er det stadig trickshots, eller dræber vi ham bare? Jamen, jeg har ikke lige noget trickshot med lige nu, så lige nu der kommer jeg nok til at ramme dig. Men det er okay. Jeg kan tåle det. Nej, jeg kan ikke tåle det. Jeg troede ikke, du ville skade mig så meget. Prøv at høre. Jeg går altid all in. Hvor meget skadede du lige minus? Det ved jeg ikke. Det kunne jeg ikke se. Jeg kan nemlig kigge, hvad jeg havde at score. Mm. Det burde egentlig stå der. Der burde, altså lige, så står der, hvad man skader plus, så står der, hvad man skader minus bagefter. Ja, det burde der virkelig. Nå, jeg laver trickshot. Ja, det gør jeg også. Havner sikkert i den der, men altså, who cares. Pinata trickshot! Dang it. Den bounce ikke, hvis man lige... Okay, det så det ud. Jo. Det var fedt. Hvis det bare fortsætter på den måde, har du måske en chance. Jeg tror det ikke. Kan det godt være, vi skal skade ham lidt ned, faktisk, fordi at vi... Altså, hvis du dør, så kan det godt være, at jeg choker. Det jeg har set før. 12 skade. Så skal vi nu lige... Ej, okay, jeg bliver nødt til at trickshot, når der er det liv der, jo. Okay, vi prøver. Vi prøver at trickshot her. Ups. Skal vi ikke bare dræbe ham? Ah, jo. Det er nok en meget god idé, faktisk. Ja, fordi vi skal være sådan, at skade ham lidt ned. Han har 100 HP, det er stadig for meget. Okay, jeg skader ham lige lidt nu. Nu er jeg død. Nej, han er ikke død. Klar. Han er slet ikke død. Jeg er ikke kalkuleret der. 15 HP, godt skadet ned. Så har jeg et big shot. Det er næsten et snipe. Hvad laver du? Okay. Der er en mand, der ikke vil blive BM'et der. Det er også respekt for det, faktisk. Hvad var pointen i det? Men sådan gør vi i enisklanen. Vi lader os ikke blive larmet med. Sådan, jeg får lige en challenge. Jeg synes, det er et trist hold, jeg var på. Hvordan tror du så, jeg havde det de spørgsmål? Så jeg har ikke tabt endnu. Jeg tror, hvad det er. Ui, jeg er god. Ui, sådan der. Perfekt. Det er ikke vores tur. Så er vi ligesom i gang, ikke? Okay, jeg har faktisk... Jeg har den her kun et godt våben. Jeg har faktisk ikke så god våben. Om så har vi en chance i mission, eller noget. Okay, jeg sniper lige den mission først. Hvorfor er det mig, som er den allerskrælleste? Fordi du er rang 30. Jeg synes, du er meget god, Remis. Du er med i mission. Har jeg skadet mere end Saki? Ja. Men den sidste runde skadede du dig selv mere end nogen anden skadede dig. Men det er fordi, jeg snakker højere end dig, Damien, så lyder det som om, jeg skader mere. Nej, du er på det vindende hold, så du gør ligesom den afgørende skade, tænker jeg. Ja. Det kan okay, vi godt skal vi lige lave trickshots her? Damien, er du klar? Ind i den ene portal, op i den anden portal, op i bænken. Den fuck. Jo. Nej. Jo. Okay, du smadrer os dig selv. Men det var fucking dumt, jo. Det er 81 damage plus. Ja, nej, det er ikke plus damage. Jo. Jeg skadede 9. Jeg skadede 9 samlet. Nå. Men du skadede 81 til det andet hold. Ja, men jeg skadede mig selv 72. Se, det er selvfølgelig træls. Det er godt. Det er virkelig ikke godt. Det var min eneste gode våben, men nu er vi bare ude. Jo, det er fint. Den er faktisk okay. Altså, hvis ikke det var, fordi det var et lortevåben. 40 damage. Sådan der. 70 er sikker på Catherine. Okay, det var kun 50. Det var 50. Au. Ja, jeg troede, det var 70. Ups, jeg troede, det var opgraderingen. Okay, jeg tager livet. Ups. Jeg fik en kobra. Hvad? Nå, det er en slange. Ja, det er opgraderingen af Pødron. Det er en kæmpe slange.
Nej. Hold da op, det er Katrine. Kæmpe slange. 50 damage. Tak. Lidt skuffet. Den, hvorfor skal den være flyvende lige pludselig? Altså, hvad foregår der? Det ved man ikke. Tag satanhjulet. Ej, for fanden. Altså, jeg lavede lige en Katrine. Hvad mener du? Det vil jeg sige, prøvede sig. Jeg er bare dårlig til at ramme. Kom igen. Jeg har en relocator, hvad gør det? Altså, den, flytter den simpelthen en af jer? Ja, det tror jeg. Hvis du rammer inden for et område, eller så... Hvad er det for en? En relocator. Ja! Nåååå, nej! Der tager jeg lige, der kidnapper jeg lige Kortex Gaming. Og sørger for, at du ikke giver noget skade. Det er så lidt uheldigt. Jeg kunne godt lide det. Jo tak. Men han står der, han kan godt komme op. Fuck. Jeg ved ikke, hvorfor du har en fornem... Altså... Må jeg komme med et lille ting, jeg sådan siger til Alder? Jeg har opgraderet alt sammen, man kan køre op af alt. Man skal altid kunne max op i... Track. Ja. Traction? Nej, det skal man ikke. Double damage. Attraction. Det er jeg gået meget op i. Man skal skøre. Kun skøre. Nej. For hvad hjælper det, når man så havner i en lort, og ikke kan komme op af lorten? Og så har jeg tager double damage. Nej. Okay. Jeg overvejede det. Men så tænker jeg, rammer bare Katrine i hovedet, og det vi... Hvad bruger du for et våben? Sticky bomb. Okay. Bom, bom, bom. Og jeg håber ikke, jeg rammer dig. Nej. Men heller ikke mig. Ja, det er træls, men jeg tænker også, hvis han ikke var blevet skudt ned der. Ja, jeg har nok det. Stadig ikke ramt. Men... Så smider han simpelthen hele verden efter mig. Jeg er yeet. Det var godt nok ikke meget damage. Det var meget, meget lidt jeg yeet over det. Jeg bruger sådan en driller nu. Det skal du bare lige vide, inden du kører ned over. Jeg skal ikke drille mig. Jeg kan ikke lige blive drillet. Så... Er du sikker på, at det ikke er en driller egentlig? Nej. Hold da. Jeg ved, jeg kun kan 40 damage med det, altså. Kom, jeg kommer over til dig. Nice. Sådan. Det var fandme dumt, men jeg kan lide det. Det er meget smart. Det der er din teammate, der har din ryg, ikke? Jeg er rigtig klar, at du skød. Okay, Katrine, nu skal vi altså ikke tage mere skade her. Jeg dræber Mathias. Det er mig. Går det ud over mig? Skal jeg flytte mig? Nej, overhovedet ikke. Okay. Gæt udlagt. Kør over og tag min våben. Er den forkerte vej? Min våben er også lort. Hold, jeg tager dem. Jeg tænker nemlig, det er lort. De er lort. Øj, de er gode. Ej, de var ikke lort. Dollar bill show. Jeg synes, du skal bruge den der sår. Jeg tyrer lige penge her. Nej, lad være. Godt danset, mate. Jo, tak. Kachin. Ved du, hvad man gør med folk, der giver mig penge? Kom over. Jeg har ikke lyst til at vide, hvad du gør med folk. Okay. Jeg kommer over og krammer. Simpelthen. Du tager dobbelt af det. Eller gør du? Men jeg rammer højst sandsynligt dig, jo. Ja, det er derfor, jeg tager dobbelt af det. Gør du det? Gør du? Ja, det gør jeg. Good. Jeg vil bare gerne have lov at leve, men får jeg lov? Nej, det gør jeg. Please, jeg skyder for langt. Oh my god, der kom så katte! Jeg tror, jeg kom til at tage den der. Jeg kan gå den 35, når du ramte ikke. Totalt perfekt. Jeg synes, det var perfekt. Okay, jeg trækker det tilbage. Er den der vulkan god? Nej. Ja. Yeah. Den er fin. Jeg synes ikke, men altså det... Det bliver spændende, det her. Den er bare ikke lige så god. Jeg synes, du skal køre lidt til højre, så hvis du skal bruge vulkanen. Ja, så gør jeg bare så. Jeg lander den lige oven på damage. Hvorfor? Ved siden af ham, mente jeg. Det er nok også det bedste. Altså, hvis du har ramt der, hvor damage'en stod, så tror jeg, du har ramt dig selv med den der lava. Ja, men jeg er ikke bange for ild. Jeg tror, du skød ned. Okay. Lige meget. Jeg tror, du skød... Nej, jeg er ikke inde. Jeg er inde. I kan ikke komme. Øj, hvor har jeg mange våben. Og den er jo god. Oh my god, jeg har rent faktisk gode våben nu. Nej, nice. Altså, for egentlig level 30, eller sådan generelt? Nej, det var det pay to win våben. Okay. Altså, jeg kan godt... Nej, men jeg gør sådan her. Prøv lige at offre mig. Åh, perfekt. Så skader min traveler igen. Okay. Jeg kan selvfølgelig ikke komme op herfra. Hvad skal jeg opfælde? 140 damage, Davis. Men også på mig selv. Ja. Det er altså sådan, altså man må offre sig på holdet. Det er mission, det er det dummeste. Men jeg fik Saki med. Double suicide, Davis. Sådan. Men jeg kunne ikke komme op, Kova.
så skyder du dig efter. Og jeg havde været død næste runde anyway. Ja, det var ret, men stadig det der fjollede at dræbe sig selv. Og prøv at se, hvem skadede mest, mig eller Saki? Det ved jeg ikke, jeg er gået videre. Hvem vandt? Ja, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Det var Saki Gaming.